Så arbejder du bare stille og roligt, der er masser af tid. Bare giver du god tid her. Ikke langt klat op. Yes. Stille og roligt. Og så, når muligheden kommer, så åbner vi dejligt. 3, 2, 3. Jamen igen, hold lige posten hele tiden. Ja, for ikke lov til noget. Sådan er det. Løft. Løft, tak. Fødderne sammen. Tak. Åben. Sådan der. Tak. Hvis ikke du får den der, så skal du skubbe hans hoved herovre og svømme. Han må ikke passere her. Kom, ind igen, ud igen. Ja, gå. Op med din fod, godt frem. Så træk garden. Udmærket. Gå. Tag ned. Frem af. Yes, hold det los. Nej, hold ham ned. Sådan der. I kom der, ja. Så 4-2. Okay, come here. Okay, come here. Okay, come here. Okay, come here. Okay, come here.